Hej alle sammen, det er Chris, og jeg er her med en spændende mod. Det her er Weird Hybrids mod for Minecraft 1.3.2. Ja, den her mod lægger 6 nye mobs ind i dit spil. Den første er Creepig, som I kan se her med spawnægget. Creepiggen vil eksplodere, og jeg vil tro den er hostile, at den vil angribe dig. Ja, det vil den. Der sker ikke nu. Men den har et spawnæg, den eksploderer, den dropper gunpowder og hookjumps. Det er en chow. Den har også et spawnæg. Her. Som I kan se. Og den dropper selvfølgelig kylling. Som I kan se. Det er et villager skeleton. Et villager skeleton. Den har også et spawnæg her. Ja, den er også hostile. Den brænder i sollyset. Det er derfor jeg har den her fremme. Her er en wolf. Det er en blanding af en zombie og en ulv. Den er hostile, som I kan se. Så jeg angreb dem lige. Den har også et spawnæg lige her. Ja. Det er en ender cube. Blanding af en enderman og en slime. Ja, den har også spawnæg lige her. Og når den dør, selvfølgelig. Og den er selvfølgelig også hostile. Når den dør, så splitter den så til flere, og den har enderman-lyden. Det er Spider-Pig. Do whatever Spider-Pig does. Hvis I ser Simpson, så har I sikkert hørt den før. Den er ikke hostile, så vidt jeg husker, og den dropper porkchops. Den er også spawnet lige her. Og nu vil jeg gå over til crafting. Først skal du lave en ender ingot, som du skal bruge til alle recipe'erne. Det er sådan, at du laver den med 9 ender pearl, som bare fylder hele en crafting table op med. Der er også ender pickaxe, som du kan lave. Samme måde som du gør der. 3 ender ingots oppe i toppen og 2 pinde her. Du kan også lave et ender sværd, 2 ender ingots og en pind her. Og resten går med enderøksen også. Med 3 her og 2 pinde. Og så er det selvfølgelig ender spaden med en ender ingot og ender hone selvfølgelig. Og så er der selvfølgelig Dragon Blade, eller dragesværd, som jeg har her. Som skal gå med Blaze Rod og 2 ender ingots, og der kommer Creeper, og jeg tror lige, jeg gør mig selv i kreativ. Bare lige fordi jeg ikke gider angrebet. Og hvad var det? Svulsten er sluppet fri. Dyk. Men dragesværdet har temmelig høj skade. Jeg tror, den skader lige så meget som et diamantsværd. Og den sætter også tingene. Ja, der går også ild i tingene. Jeg tror, den har samme durability som, eller lige så mange brug som et diamantsværd. Jeg ved det ikke. Og hvis du har en ender ingot, så kan du også lave den om til 9 ender pearls. Ja, men det var sådan lidt det. Mit navn er Chris, og jeg vil se jer senere.